også op på toppen heroppe, så begyndte den også at ryge lidt. Så kan godt se, dengang vi så holdt stille, vi skulle tage nogle billeder, så løb det ud med vand. Så overløb jeg jo ikke, hvor meget vand der løb ud af det hele åndsvægt. Okay. Nu har vi lige lavet en overløbsbeholder på. Ja. Nå, ellers så er de der godt stort, de er nogle stærke maskiner. Ja, gearkassen har det bare ikke så godt på den. Var den ikke det? Nej, den er sådan lidt svær at få i anden gear nogle gange. Nå. Ellers er den fin. Den er på 320. Hvor er det? 200, er det tysk, eller hvad? 292, jeg ved det. Så der fint ud i karossen. Ja, det gjorde den faktisk. Det var lidt røget med tankdæksel. Ja. Det var faktisk... Ja, de sammen. Det var lidt synd. Sådan er det. Det skal man finde. Ja. Jeg skal til 18 års fødselsdag her i weekenden. Jeg har altså tænkt på at lige male den pink, og så lige give dem den i gave. For lige få den sat ud, og så lige smask. Værsgo! Selv held lykke med at fjerne den. Så julen er eller et eller andet. Men det... Nu ser vi lige, om vi kan få den til at køre ordentligt. Ja. Vi har også flyttet træet. Ja, godt. Det har vi rykket ud på marken nu. Ja. Så... Men der, jeg tror, den havde lidt problem med, når det var ikke altid, den virkede i tændingsknøglen til sidst, fordi den havde stået, og så var der løbet vand ind i den. Det der plastik, altså på, det er ikke holdt optimalt. Nej, jeg så godt. Det sad sådan. Ja. Sjovt. Kommer ikke snart igen, jeg tror, det er fest. Nej, det kommer ikke. Lige så stille. Sat besvær at komme op. Ja. Den bliver kørt ud. Ja, nu kører den i anden gear hele vejen rundt. Ja. Og nogle steder der lige nede først. Det er serveremmen. Ja. Ja, så bliver I nok brugt det.